Hej børn, nu skal I se her. I dag skal vi lege en leg, der hedder ordskattejagt. Ordskattejagt. Og nu vil jeg så skrive et ord på tavlen, så vi skal finde en masse andre ord inde i. Skole. Nu skal I kigge op på tavlen, og skal vi se, hvilket ord gemmer sig inde i ordet skole. Skole, så findes der ordet. Ko, så findes der ordet. Sol, så findes der ordet. K, og så findes der ordet. Le, og så findes der ordet. El, så findes der ordet. Os. Alle de ord, de fandtes inde i ordet skole. Og nu skal I så skrive sætninger med de her ord. Ja. Der er det bare kun til sidste år. Og nu har jeg så op på tavlen skrevet nogle eksempler på sætninger, som I kunne lave. Jeg går i skole. Og det ord, var det, der startede helt. Jeg har også skrevet en anden sætning på tavlen. Jeg har nye sko. Og nu har I så set 2 sætninger, som nu står på tavlen. Og så skal I så nu tage jeres grønne hæfte frem og skrive resterende ord. Vi har brugt ordet skole, og vi har brugt ordet sko. Og nu skal I skrive en sætning med ko, so, ok, le, el og os. Værsgo og begynd. Kære forældre, nu har vi lavet en ordskattejagt, og vi har vist eksemplerne, og nu er det op til jer at finde på nye ord, som I kan lege med jeres børn. I kunne jo for eksempel begynde med det her ord. God fornøjelse.